Yes. Jeg har en stor klam vips, der sidder her på mit kamerastativ. Der. Ind i et skridt for kort. Du er ikke for tæt på. Når vi nu skal tale af Mette Frederiksen her. Åbne Danmark op. Så vi har fået en stor vips i min lejlighed. Jeg tænkte på, hvor den blev af. Jeg har min dør åben her. Alt afhænger. Yes, den sidder altså lige der, så er det godt, at jeg ikke lige tog fat på min hånd. Jeg ved ikke, hvad vi lige skal gøre ved den. Hen over påske, men også i tiden efter. Og det gælder alt, yes. Privat og offentligt i vores liv. Den er kæmpestor. Vi er nødt til at stå sammen med hinanden om at holde afstand. Det galt, da vi lukkede. Det gælder også nu, hvor vi forsigtigt skal begynde at åbne op. Vi har ikke selv valgt coronaen, men vi vælger selv vores modsvar. Det er det, det hele handler om. Og med de her ord vil jeg gerne give ordet videre i første omgang til sundhedsministeren. Værsgo. Tak for det. Lige nu i vores sundhedsvæsen, der har vi 108 patienter smittet med coronavirus, som bliver holdt i live af en respirator. Det kan jo kun ske, fordi sundhedsvæsenet har været igennem en enorm omstilling. Vores sygeplejersker er blevet omskolet. Vi har sat telte op, så vi kan gennemføre test. Vi har oprettet særlige covid-afdelinger. Og i alt 1322 patienter er eller har været indlagt med coronavirus indtil nu. Det tal vil stige. Men vi kan også se, at antallet af indlæggelser nu er begyndt at stabilisere sig. Det ligger altså stadig inden for den grønne kurve. Samtidig... Har jeg en myg i øret her? Nej, jeg kan ikke lige vipse. Den er meget, nu går den op med linse her. Nu er ærlig at sige, det er længere tid, end vi først antog. Og det viser, at vi hele tiden skal være klar til at tilpasse sundhedsvæsenet. Vi ved en ting, der er med sikkerhed, og det er, at danskernes adfærd er helt afgørende for den udvikling, vi ser. Og derfor handler det om at blive ved med at vaske hænder grundigt mange gange om dagen. Jeg ved ikke, hvorfor den vips er så interesseret i min kamera. Og mødes mange mennesker sammen. Som en del af den her gradvise, forsigtige, kontrollerede genåbning, bliver der arbejdet på en app, en frivillig app. Lad os prøve masken. Som skal hjælpe os alle sammen til at være bedre til at være opmærksom på det her med at holde afstand til hinanden. Der er den. Indtil nu har jeg talt som sundhedsminister, jeg vil lige sige også sige et par ord som ældreminister, fordi på vores sådan i vores ældrepleje, der gør super vi godt. Alt, hvad vi overhovedet kan. Så farvel, lille vips. Det er derfor, vi har lavet besøgsrestriktioner. Yes. Derfor har vores personale ændret arbejdsgangen. Jeg har haft en kæmpe vips, den ligger hernede. Og sikre værnemidler. Og jeg kan altså ikke lige vips. Beklager mig, jeg er så dræbt den. Yes, nu har jeg to kameraer i hånden, den ene er ved at vælte her. Yes, jeg vil stoppe det her kamera her. Yes, cut. For at beskytte hinanden, for at passe.